Inden montering. Modtageren og sensoren leveres med batterierne indsat, og aktiveringen sker ved at trække de klare plastfolier ud i bilens retning. Nu er modtager og sensor klar til synkronisering. Synkroniseringen af modtager og sensor. Og den grønne knap inde på modtageren til den lyser konstant. Nu aktiveres sensoren ved at vippe den vandret om sin egen akse. Når knappen på modtageren blinker, er synkroniseringen gennemført. Blinkesignalet nulstilles ved et tryk på den grønne knap på modtageren. Postsensoren er universel og tilpasset hovedparten af postkasser. Men afhængig af postkassens eller brevsprækkens udformning, kan der forekomme tilfælde, hvor en alternativ placering må overvejes. I alle tilfælde er det vigtigt, at sensoren vender rigtigt ved montering, og at den grønne streg vender nedad i neutral position. Tjek først, at monteringsfladen er jævn, ren og helt tør. Fjern så beskyttelsesfolien fra den selvklæbende tape på bagsiden af sensoren. Fastgør sensoren indvendigt på postkassens klap ved at presse hårdt mod fladen i ca. 30 sekunder. Og nu er sensoren klar til brug.